Hej, velkommen til Ung Klub. Jeg hedder Farzad, og jeg arbejder klubmedarbejder her. Hej, jeg hedder Heidi. Jeg er også klubmedarbejder i Ungdomsklubben. Og Ungdomsklubben, det er til dig, der går i 7. klasse, til du fylder 18 år, og som måske en gang imellem sidder og tænker, hvad skal jeg lave i dag? Det er så kedeligt at sidde herhjemme, og jeg skal alligevel bare passe min lillebror eller et eller andet. Så kig ned mandag, tirsdag og torsdag aften i tidsrummet 6:30 til 9:30, og kom og lav lige det, du har lyst til. Ja. Selvom Farzad og jeg, vi har super fede idéer til, hvad du også kunne lave. Jeg ved, Farzad, at du er herregod til FIFA. Yes. Nogle mangler at tæve og i FIFA. Det. Virkelig, ja. Og bordtennis og bowl, og vi går ud og spiller fodbold og basketball, og vi har tur. Og du er meget velkommen at komme her. Ja, vi laver også mad sammen en gang imellem, og jeg trænger til at tæve nogle mennesker i partners. Så hun er meget ned. God. Ja, jeg er ret vild til det. Så kig ned, men husk igen, klubben det er for dig, der kan lave lige det, du vil, når du er her. Hvad bruger I klubben til? Vi bruger den til at sammen. Sammen med vores venner. Ja. En fritid. Ja. Og så spiller vi en rigtig mange spil her. Ja. Og så er vi sammen med vores venner bare slapper af. Det er et rigtig godt frihum, for ikke at være sammen med ens familie hele tiden. Ja. Men som sagt, Ungdomsklubben det er til dig, hvor du kan komme og lave lige det, du vil. Yes. Vi ses. Vi ses.